Tak, det var da hyggeligt. Ja, super hyggeligt. Ja, og fuld fremmøde og sikkert nogle omgivelser her i Skive ned til Limfjorden. Og fedt at tale politik på den her måde. Tal Inger Støjbergland her, ikke? Jo, det er det. Men jeg synes, jeg glæder mig altid over at komme ud og tale politik, forklare politik for det, man kalder almindelige mennesker. Det ved jeg så ikke, hvad det begreb dækker over, men det kan jeg godt lide. Det er jo også det, sådan et møde, som Skivemødet kan, det er, at vi kan få snakket lidt mere grundigt om tingene og kan få foldet argumenterne lidt ud, i stedet for lige at tage det på 20 sekunder i fjernsynet. Ja, og vi rundede mange ting, men en ting var vi jo næsten enige om, synes. Det var, hvornår vi får et folketingsvalg. Og det er jo sådan noget, man kan blive holdt op imod en senere. Ja, men så er vi det mindste sammen om det. Vi er sammen om det. Vi går ned sammen. Og vores bud er? Foråret 23. Præcis.